Så gør vi igen. Nu er det sgu efterhånden blevet lidt morgen. Og vi har fået lidt mere rygning, og vi har fået lidt mere... vi har fået lidt mere drik, og der står en pisse stiv nordmand på øjnene. Like a Rolling Stone. Ikke stand. Han for hende og passe stiv hele aftenen, og vi har bare siddet og høvlet ham ned. Han fatter ikke, han fatter ikke, vi sviner om det. Ej, han er sgu egentlig meget flink, vil jeg sige. Han drog en masse rødvin og rød nogle joints. Men han kan heller ikke klare meget mere. Han kan sgu ikke. Du kan slippe på pavillonen en gang, og så snå rundt på et ben også. Hvad ryger det ud af ham startet? Skal vi ikke næsten gå ind og vælte ham? Hallo, vi kan bare ellers vælte ham bare. Vi kan bare lade ham rundt. Hallo. Hvad vil I sige? Jeg går hen og kniver ham. Det tør du ikke. Jeg skal nok gå igen, mand. Se det.